Foran Varde Kirke står Jens Galschiøts store skulptur Fundamentalism, som dels består af bogstaverne Fundamentalism, som er skabt ved at en hel række bøger er stablet oven på hinanden, hvilket symboliserer de tre store religioners bøger, Toraen, Bibelen og Koranen. Og så består skulpturen også af en hel række tv-skærme med nogle citater. På ydersiden er det de positive, humane citater, mens der på indersiden er de inhumane. Jeg tager lige et af de mere humane citater. Jeg var det for at fortælle historier. 9 fortællinger fra folkevide. Man kan sige folkefortællingerne fra de her tre religioner. Det er inspireret af Grundtvig, der jo siger et sted, at for at forstå danskheden og danskere, skal man vide, hvad nordisk mytologi er. Altså før skriften, så har et folk udviklet en fortælling. Og det er de 9 fortællinger, jeg skal ind og fortælle her om lidt i menighedshuset i Varde.